Nå, kaffe tid. Ja. Nå. Måske er der noget ved den røde. Synes, der er, ja, er kommet noget op. Ja, der er nogen, der har forpagtet den. Den åbner her den 24. eller noget. Jeg kunne se en forandring i hvert fald ved vinduerne. Ja. Jeg ved ikke, om det bliver for noget. Det er en her hylde, der er over til. Sammen med en eller anden kæld, der er bare tændt den ned. Det er spændende. Ja. Det kan være, det bliver godt. Det ved man. Mm-hmm.